Hej, Net the Hitman her, og glædelig 2. december! I dag, der skal vi spille et nyt spil på den her Amiga-emulator. I dag, der skal vi nemlig spille Lotus Racing 3. Og vi må se, om vi kan få et liv i maskinen. Loading, loading. Skriver den. Så sker der lidt igen. Jamen, jeg håber, at I kunne lide min serie i går, hvor vi spillede lidt Arkanoid. Jeg spørger os en gang her, om vi kan komme ind i spillet. Sker der et eller andet her? Sort skærm. Den arbejder på sagen, tror jeg. Så vi må se, om der ikke snart sker noget. Nå, glæder jeg så snart til jul? Det kan jeg i hvert fald. Det går stærkt lige pludselig. Insert de to. Jamen, jeg inserter lige de to. Og så er jeg tilbage om et øjeblik. Så fik vi indsat disse to. Så skal vi bare lige have den til at se, at disse to den er blevet sat i. Sådan der. Så er vi klar. Så er spillet i gang, og jeg beklager selvfølgelig den rigtig dårlige lyd, der er i det her spil. Det er desværre ikke rigtig noget, jeg er herover. Men vi prøver at se, om vi kan spille det alligevel. Det her er sådan en intro til spillet. Ikke rigtigt. Sådan der. Lotus 3 The Ultimate Challenge. Jamen, lad os se at få kørt noget race her. Altså, soundtracket til det her spil, det er rimelig hæftigt i forhold til, hvor, altså, da spillet blev lavet. Grafikken? Nej, den er ikke specielt hæftig. Men sjovt spil var det. Kan jeg huske. Vi prøver at gå ind i spillet her. Se om vi kan køre en lille tur. One player. Sådan der. Og nu vil jeg selvfølgelig automatgear. Og acceleration. Jeg vil også prøve at give den gas her. Vi kører derudad. Så skal vi vælge en bil her. Vi kan vælge en M200 cabriolet, sådan en Targa-tag bil. Eller vi kan vælge en Esprit Turbo SE, det er faktisk min personlige favorit. Eller en Elan SE. Jeg er helt klart til Turbo Espritten, så den nupper vi. En af de andre fede ting ved det her spil her, det var, at man kunne vælge track.
hvilket musik man vil høre. Vi tager nummer 6. Så skulle musikken gerne komme, når man går ind i spillet. Så fortæller den, hvilken bane vi kører. Og hvor mange runder vi skal køre. Der er lidt ventetid på de spil her, men sådan er det. Så kører vi, så er vi derudad. Og der er ikke så meget andet at gøre end at styre højre og venstre, og så holde knappen nede til, for at få noget hastighed på. Så den er bare derudad. Og som sagt, grafikken er ikke imponerende, men lydsiden, det var nok det, der valgt der gjorde, at Lotus Esprit 3, det var totalt awesome. Så vi prøver lige at se at turbozonen. Lad os se en gang her. Det er de her røde felter, der er turbozoner, hvor man ligesom får lidt ekstra hastighed på. Et checkpoint. Vi er stadigvæk på 5. pladsen, men jeg tror, den her den tæller kun tid, så den tæller kun checkpoints. Så jeg tror ikke, det er noget med, at vi skal nå at fange nogen for at vinde spillet. Der sker heller ikke rigtig noget, hvis man kører ind i nogle andre biler, så det er sådan lidt urealistisk. Og vi fik et checkpoint. Så skal vi lige se, om vi kan få et det sidste checkpoint også. Så er vi ved vejs ende. Level completed. Og vi kom sammen på førstepladsen. Så er det, man siger, rigtig godt kørt. Sådan der. Man kunne så spille mod hinanden på samme skærm, hvor den så var splittet op i to. Men jeg håber, at I har fået et indblik af det her spil. Så I må have en rigtig hyggelig 2. december. Ha' det godt. Hej hej.